Vi har nogle medarbejdere fra A-kasserne, fra uddannelsesinstitutionerne og jobcenteret, som skal løse en opgave her i de kommende måneder, og det er vi rigtig glade for, at vi har fået skabt mulighed for at gøre de her rammer. Det var lidt negativt. Jeg blev nu lige ved at få dem gjort helt op. Det ser fornuftigt ud. Jeg kan næsten ikke lade være, fordi her nu står Ole Simonsen jo herovre ved den nye scoreboard, der er kommet her i det gamle HK-hus. Bare her i uge 47 har vi jo lavet flere match, job og virksomhed imellem en AC Horsens, de har scoret i hele sæsonen. Så det skal nok gå godt her, det er der ingen tvivl om. Men rigtig hjertelig velkommen her til det, som jeg vil tillade mig at kalde en rigtig god begivenhed i Horsens. Vi skal jo indvie Horsens Kommunes nye fælles jobberedskab her i det her tidligere HK-hus. Som alle ved, så har regeringen jo lavet en aftale med de private og de offentlige arbejdsgiverorganisationer, Dansk Industri, regioner og kommuner, om at skaffe 12.000 job, som målrettes mod de borgere, som er i fare for at falde ud af vores dagpengesystem. Og med det beredskab, vi indvier i dag, så vil vi forsøge at løse opgaven så godt, som det overhovedet er muligt her, lige præcis lokalt i vores område. Og det gør vi blandt andet ved at forsøge at samle alle gode kræfter i lokalområdet for at få den her indsats til at lykkes. Målet på den korte bane, det er, at ingen eller så få som muligt falder ud af dagpengesystemet. Og bare lige sådan for at sætte det tal op, som der er jobskifter i Horsens Kommune eller Horsens område, så er der lige ca. 10.000 jobåbninger om året her i det område, vi dækker. Og det underbygges af, at vi i Horsens Kommune har haft en meget, meget stor fokus på at skaffe nye jobs og ledige i gang med arbejde eller anden uddannelse. Og det går jo faktisk så godt i Horsens, at vi nu er under landsgennemsnittet i ledighedsprocenten. Det synes jeg rent faktisk, at vi godt kan tillade os alle sammen give os selv et lille klap på skulderen. Og det er også derfor, jeg tror, at det kan lykkes for samfundet Horsens Kommune at skabe en stribe af de nødvendige akutjobs og dermed også hjælpe nogle af de her udfaldstruede ledige. Og her i huset, der møder borgerne, der er i fare for at falde ud af dagpengesystemet, jo netop medarbejderne for vores jobcenter, fra LO, arbejdsløshedskasserne. Og det er også sådan, at der bliver mulighed for, at vi kan trække uddannelsesinstitutionerne hen. De har meldt den store interesse allerede nu. Der kan være ad hoc virksomheder, som kan komme på besøg her. Og på den måde, så er der, vil der hele tiden være en mulighed for, at vi kan skabe kontakt mellem hele det netværk, vi har, og de udfaldstruede. Men først og fremmest, så møder man jo her i huset de job, der løbende bliver mulighed for at søge i de kommende måneder. Og scoretavlen derovre viser jo, at det allerede går ret godt. Og jeg har godt hørt, at der er historier om, at det har været en langsommelig her visse steder. Jeg vil gerne sige, at det er i gang i Horsens. Det går langsomt lige i øjeblikket. Men allerede nu kan vi jo se, at det går rigtig stærkt derude, og virksomheden og kommunen og regionen er klar til at løfte den her opgave. I den kommende periode, så vil medarbejderne for husen også opsøge rigtig mange virksomheder for at få det her til at gå endnu stærkere, for at lave match mellem de ledige og de jobs, der bliver ledige ude i virksomhederne. Og så vil jeg gerne til sidst, at jeg på den lange bane også ser store perspektiver i generelt at arbejde og samarbejde på den her måde. Det her, det er jo efter min mening Horsens-modellen. Vi løfter det flot. Vi har en kæmpe vækst på bosætning. Vi har et fantastisk uddannelsessystem. Vi har rigtig, rigtig mange studerende i vores by. Alt sammen, det skabes af samfundet Horsens, og det skabes ved, at vi løfter i flok. Tak for ordet. Det er jo en festlig lejlighed at åbne sådan et hus. Det var egentlig meningen, at beskæftigelsesministeren måske også ville være her. Det er hun ikke, og det kan man sige, det er lidt ærgerligt. På den anden side, så er det jo ikke beskæftigelsesministeren, det handler om det her. Det handler om de 800 ledige, som via det her hus skal have nogle aktiviteter og muligheder, som ellers ikke ville være der.
og godt for det, at det er 800 horsensianer, der på den måde har brug for en ekstra særlig indsats. Og ikke fordi de er særlig klodsede, eller mangler kompetencer, eller inkompetente på nogen måde ellers. De er ramt af en dobbeltkrise. Dels af finanskrisen, og så den krise, der kom ud af de regnemaskiner, der regnede forkert for nogle år siden. Dengang man fandt ud af, at vi i 2020, det der smarte 2020, ville komme til at mangle arbejdskraft i den grad. Da man afskaffede efterlønnen, skar ned på dagpengene og greb ind i uddannelsesområdet for at sikre, at der var arbejdskraft nok til alle de arbejdspladser, der nu skulle besættes. Da skabte man egentlig grundlag for den krise, som er grundlag for det møde, vi har her. Heldigvis så er det jo lokalt, man kan folde ud, hvad man gør ved det. Og det gør vi måske lidt anderledes her, end så mange andre steder har indtryk af. Det stedet her skal bidrage med, er jo blandt andet, at vi skaffer nye kompetencer til de folk, der når der bliver plads igen, skal ud og arbejde ved Ebola, ved DKI eller et andet sted her i byen. At vi udnytter chancen og muligheden for at gøre noget ved det nu, mens tid er. Og der er nok at tage fat i, sådan set. Hvis man ser på tallene, Peter var inde på nogle af tallene for byen her før. Der er jo desværre også nogle andre tal. Der er 1750 forsikrede arbejdsløse lige for øjeblikket i Horsens jobcenterområde. Der er 2100 kontanthjælpsmodtagere, der er arbejdsløse i vores område lige nu. Og så tænker jeg, okay, når først de 2500 for eksempel af dem er væk, så kan vi begynde at snakke om, at der er krise omkring at skaffe arbejdskraft. Men lad os nu lige gøre det først. Det, der kan være krise om allerede nu, det er kompetencerne på den arbejdskraft, der er til rådighed. Og der tror jeg, at det her hus kan gøre en forskel. Det, at vi rykker jobcenters medarbejdere, uddannelsesstedernes konsulenter og nogen fra de lokale organisationer til at sidde samme sted, må uværligt betyde, at vi får skabt nogle nye muligheder for at få tingene til at hænge sammen. Få skabt nogle nye muligheder for, at de ledige, der kommer forbi her, dels undgår det bureaukrati, der ellers ville være ved at rende rundt i byen, dels møder lige præcis de folk, der er kernepersoner i det, de har behov for, nemlig at blive flyttet fra en situation, hvor deres kompetencer måske ikke passer til den virkelighed, der er udenfor, og over til en situation med uddannelse, efteruddannelse og opkvalificering. Tillykke med åbningen af huset. Nu med de næste uger kommer til at vise, hvor travlt der bliver. Ja. Udover den generelle information og vejledninger via DI's medier, så tager DI's forskellige brancher og foreninger det op på møder i bestyrelser og på medlemsmøder osv. Samt i det hele taget, vi søger at udbrede viden og kendskab til akutjobordningen via vores netværk. Og skulle det nu vise sig i løbet af aftaleperioden, at det tilvejebragte antal jobåbninger, de ikke er tilstrækkelige til at opnå målet om, at alle ramte skal have et jobtilbud, så vil DI forstærke indsatsen, også her lokalt, for at bringe yderligere jobåbninger i spil, herunder via direkte telefonkontakt, mail direkte til de berørte osv. Det er flot, at vi også nu igen løfter i flok. Og jeg føler mig faktisk rigtig overbevist om, at jobberedskabet med sin direkte og meget konkrete tilgang til opgaven bliver en super stor succes. Samtidig så skal jeg også udtrykke håbet om, at mildere vinde snart vil blæse, også her i Horsens, så vi kan få gang i vækst og få gang i nye arbejdspladser. For det problem, det løser akut jobordningen altså ikke. Arbejde til alle, det må være det ultimative mål for os alle sammen. Endnu en gang hjertelig tillykke med jobberedskabet og med ønskerne om, at det bliver en vinder, ligesom AC Horsens. Så jeg vil gerne bede dig, Peter, om officielt at åbne vores jobberedskab her i Horsens. Jobberedskabshuset er her med åbent. Lad os give den gas alle sammen og løfte den her. Skal vi det? Yes. Kom så!
Det er klart, det primære formål med det hele, det er, at de her mennesker får et job. Men vi kan måske sådan set udfylde det gap, der lige er for, at man egentlig kommer på tale til et job. Og vores største styrke i den sammenhæng, det er egentlig, at vi kan lave noget, der er meget individuelt tilrettelagt. Vi kan tage udgangspunkt i den enkelte, vi kan kompetencevurdere den enkelte, og vi kan tilrettelægge et forløb ud fra den enkelte ståsted og behov. Det er nok egentlig vores største og vigtigste bidrag. Vi har jo også vores gymnasium. Vi har faktisk byens største gymnasium. Men vi har jo noget, der er indrettet som på, at vi er et arbejdsmarkedspolitisk redskab. Så vi har jo nogle faciliteter, nogle værksteder osv. Og vi spænder jo over fra det merkantile til det tekniske niveau. Og der har vi altid et beredskab og mulighed for at udnytte kapaciteten bedre. Vi glæder os rigtig meget, for det er det, vi er sat i verden for.